Hej, mit navn det er Kim Wilde, Bisoft Tidsregistrering. I dag vil jeg tale en lille smule om system op imod virksomhedskultur. Og hvorfor det? Jo, ofte sker der det, at når vi kigger på nye IT-systemer, så er der undervejs en udbredt forståelse af, at vi må lave om på en masse ting, hvis vi vil have det her IT-system. Det mener jeg som udgangspunkt ikke er den måde, det skal være på. Fordi udgangspunktet må være, at IT-systemet skal understøtte den måde, vi gør tingene på i dag. Det vil sige, sætte strøm til de processer, som vi har i dag. Det er meget muligt, at vi så i processen med at indføre det nye IT-system, eller når vi har kørt med det et stykke tid, finder ud af, at der er nogle ting, vi kan gøre hurtigere og smartere. Og det er jo perfekt, det er genialt. Men udgangspunktet må være, at systemet skal passe til jeres måde at gøre tingene på. Ofte så ser vi så, at når vi kigger ud i markedet med tidsregistrering, at der findes mange forskellige systemer, som løser opgaverne forskellige. Og heldigvis for det. Tænk, hvis vi alle sammen var ens, så det eneste du kunne vælge mellem, det var, at den skulle være grøn, blå, sort eller gul. Nej, der er forskellige måder at løse tingene på. Og det er jo rigtig godt, for de virksomheder er jo forskellige. I er forskellige fra alle andre. Nu handler det om at finde det bedste match imellem jeres måde at gøre tingene på, og det de leverandører, der findes af tidsregistrering, de kan give jer. Hvis du går ind på det afsnit, der hedder Viden om, så er der en artikel, der hedder Checklister, inden I investerer i tidsregistrering. Det kan du skrive ud, og den kan du bruge til at afdække, hvordan gør I tingene i dag. Og så kan du sætte forskellige leverandører op imod, og så se, hvem er det så, der leverer bedst præcis på jeres måde at gøre tingene på. Og på den måde finde den leverandør, som passer som en hånd ned i en handske i forhold til jeres virksomhedskultur, så I ikke skal tilpasse jer et system, men systemet passer til jer. Det var, hvad jeg havde at sige i dag. Tak fordi du så med. Kan du have en god dag. Hej.